Vi står over for lanceringen af en af vores nye varianter, Raspberry Lemongrass, som er smagen af hindbær og citrongræs. Og det er noget helt andet, end vi ellers er vant til på Lækkerol. Det er ikke den typiske lakrids. Det er noget helt andet, som vi har i æsken den her gang. Og til at hjælpe os lidt med den opgave, så har vi bedt 3 kvindelige upcoming fotografer om at fortolke, hvad er denne her smag, og hvad er god smag i det hele taget. Og de vil nu lige om lidt blive briefet på, hvad det er for et produkt, vi har med at gøre, og så kan vi godt tænke os deres bud på, jamen, hvad er det flotte billede, og hvordan fortolker man god smag. Så vi er spændte på deres reaktion for det første, og vi er også spændt på, hvad der kommer ud af det her stykke arbejde. Så jeg tror, vi kan vente os noget helt nyt og noget flot. Ja, kort sagt deres fortolkning af, hvad god smag er. Jeg hedder Marie-Louise, jeg er 28 år, og jeg kan godt lide at arbejde med mennesker. Jeg hedder Cornelia, jeg er 28 år gammel. Min fotostil, jeg beskæftiger mig mest med, er reklamefotografi. Mit navn er Christiane, og jeg er 28 år gammel. Jeg kan godt lide at fotografere mennesker. Det smager godt. Det smager sådan lidt sommerlig. Ja, den er meget sådan, den har sådan lidt let, frisk smag. Meget hindbærsmag med sådan en lille bitte strejf af noget citrus.